God morgen og velkommen til endnu en vlog her på min kanal. Det er sådan, at i dag der filmer jeg på min iPhone X i stedet for at filme på kameraet, da jeg simpelthen har sidste skoledag i dag. Så det vil altså sige, at nu har jeg klædt mig ud her, som I kan se, nok den mest røvsyge udklædning nogensinde. Den er virkelig bare ikke særlig fin. Jeg skulle forestille mig en fodboldspiller, og alle andre fra klassen, de har købt en trøje med tryk og sådan noget, men de tænker, det gad jeg sagde noget med ikke. Så jeg skyndte mig hjem, fandt en billig trøje fra Primark, som jeg havde liggende i skabet, som jeg aldrig brugt. Og så gik jeg ud og fandt noget af fatters husmaling, og så nu han skulle stolt af, at jeg sparede lidt på pengene der. Og så malede jeg skulle lige min egen trøje her. Jeg ved ikke, om en så lige godt kan se, at der også godt står noget på ryggen her. Jamen, vi har godt lige sådan her. Der står Paluk 8 armen for delen der. Det er så smukt, så smukt, så smukt. Men klokken er altså lige nu 7:15, og Mathias, min kammerat, han kommer og henter Naomi og jeg her om 2 minutter eller sådan noget. Og så skal vi altså først ned på skolen, og så skal vi kaste med vandballoner på første og anden gearne, og skyde med vandpistoler og alt sygt i hovedet, og derefter skal vi ind og spise morgenmad, så skal vi lige give lærerne nogle priser eller sådan noget, så skal vi danse lanciers for sidste gang, så klokken 12 om formiddagen, og så skal jeg hjem og sove i 2-3 timer, inden jeg så senere i aften, eller klokken 4 i eftermiddag, der skal ud og danse lanciers ude i Gigantium. Det er sådan en kæmpe stor sportsisarena og håndboldarena og sådan noget. Og så i aften, så er der bare party, så får den bare max smadret ude med fri bar ned på Rebil Comwell Haløjsa Dimsedut eller sådan noget. Og det er faktisk så nemlig, at i morgen tidlig klokken 9, der flyver jeg videre til København, for jeg skal over og se pokalfinalen i morgen mellem FC Midtjylland og Brøndby, hvor jeg simpelthen skal være speaker-konferencier over i fanzonen sammen med Tommy, Head of Merchandise. Det bliver vanvittigt, men nu skal vi altså spare et sted, for den her intro, den blev max lang. Men der var lige en masse, der skulle forklares. Marco Kruse, han står lige der. Han er virkelig en hund. Hold nu op, der er mange mennesker her. Og der står her ham selv. Ham! Fra min klasse, ja. Der er sgu mange mennesker herude. Vi hygger os. Vil du måske skyde lidt på Dennis? Nej, Dennis, prøv lige at gøre det. Så er ham fra min klasse sgu i grig. Sådan, ja. Lige en lille update, der det er gået helt græsat. Ham fra min klasse, som der står lige bag mig, han er drivende svød som en eller anden hund. Det er fuldstændig vanvittigt. Og dernede, der sidder de alle sammen og spiser morgenmad, altså. Så skal vi... Er der også morgenmad heroppe? Har du lidt, lidt lækkert med? Ja, der ved du, det må I hælde. Ej, prøv lige se her, det skal I fandme se. Det er lidt lækkert. Det er fandme en kold pilsner. Ja, det var en han. Det var sgu en han. Det var ikke ligesom Dennis. Nej, det var sgu for sjovt det der. Det var for sjovt. Nej, nu bliver jeg nødt til at skylde herfra. Vi ses. Så kom morgenmaden også, og en lille kat med sonnedus. Velbekomme, Brutus. Er det lækker? Ja, det er fucking lækker, Palle. Hvad er det, vi får, Brutus? Ja, det er en god håndværker. Håndværker. Med løbsplads. Velbekomme. Sådan. Whoop-ti-doop-ti, 1, 2, 3, bang, så kom jeg altså hjem fra min aller sidste rotte syge i hovedet skoledag nogensinde på Aalborg Handelsgymnasium Turegade. Som I lige så i de forrige klip, så var der altså en masse sådan overrækkelse af priser til lærerne, og det var bare helt sindssygt. Det gik fuldstændig amok, altså fuldstændig. Stændig græssag. Det var vanvittigt, så hårdt vi bankede i bordet. En, der hed Brutus fra min klasse. Han svingede sgu lige køllen med 180 km i timen. Bang! Så sagde bordet også bare knæk. Ja. Det må bedellen HC skulle lige forordne, fordi ellers så kommer det sgu aldrig nogensinde op og stå igen. Men nu er jeg altså kommet hjem, og jeg har lige lagt mig i min seng. Jeg er sygt møgtræt. Jeg er virkelig træt efter momme og jeg. Vi også først gik sent i seng i går aftes klokken. Faktisk først 1:30, fordi vi lige sad og snakkede lidt om livet. Nu kommer Naomi også ind på værelse, men ved du hvad? Nu skal altså bare sove, og så vågner jeg senere, og så klæder jeg om til mit suit med slips og med sådan en klud, der sidder her, eller sådan noget, hvad det nu hedder. Så for sulen, så ramte klokken 3, og jeg har altså sovet et par timer, og nu har jeg fået alt klunset på, som jeg skal have på her senere, og det sidder altså bare, hvis jeg selv skal sige det, super duper. I kan lige hurtigt prøve at se det her. Som I kan se, så ser det altså møg fint ud. Ej, nej, så er der lige et par lækre sko der, som der er lasses. Men ja, altså en halv time, så kører vi ud mod Gigantium her, så skal det altså bare danse igennem. Det kan jeg eddermame love jer for. Nu er der altså 5 minutter til, at vi skal afsted, og jeg vil lige hurtigt se, om jeg godt kan lave et bitte trick med en fodbold i sådan noget spændstigt klunds her. Så jeg lægger lige op her, op på den flå hår, og så laver vi selv, om jeg godt kan lægge der. Ja. Det kan den sgu godt. Prøv at se der. Hold kæft, den ligger flot der. Hvis vi har haft en vandflaske, stod jeg lige ved den faldt der. Det er simpelthen fordi, at jeg har mistet fuldstændig balancen. Men det er altså en morgen, hvor jeg skal over i parken og se FC Midtjylland smadre Brøndby i pokalfinalen. Det håber jeg i hvert fald. Thank you.
Så fik vi altså danset, og nu sidder vi i bussen, vi sidder og koger lidt. Jeg sidder ved siden af hunden, ham selv. Hund! Hund! Køter! Ja, vi kalder ham hunden, ham selv. Nu skal vi altså ned til Rebild, Bakker og Kumble, et eller andet. Så skal jeg ned og æde, så mig jeg ikke får noget æde siden i morges. Jeg er fuldstændig smadret, det er helt hjernedødt. Hvad vil du sige, Joachim? Så kom hovedretten også. Velbæk komme. Det tager meget sovs. Er du klar eller hvad? Jeg må sige, at jeg er sgu skuffet. Jeg har lige været oppe og var blevet nomineret i en kategori, og jeg troede, det var årets influencer. Men det viser sig, at det så var årets. Jeg troede, jeg blev nomineret. Det er en syg i hovedkategori, og jeg vandt tydeligvis ikke. Det var en bistandskategori. Så er der sgu en lækker, lækker dessert. Og jeg har fået 4 skåle. Velbekomme. Du er ærligt, du ikke vandt, men Joachim vandt i stedet. Jamen Joachim, han er en hund, han vandt årets kategori. Fuck, det var sjovt i dag. Ved du hvad, vi er på vej hjem i bussen nu, og jeg lige tager en pulled pork burger med, men... Jeg har selv lavet det. Marco han sidder derovre. Naomi hun sidder der. Og nu skal jeg bare hjem og sove, fordi om 5 timer, der går mit fly til København. Og det vil altså sige, at jeg når lige at komme hjem og sove 5 timer, og så skal jeg til København igen. Og det laver jeg altså en ny vlog om. Først kommer den her ud, og så laver jeg en ny vlog om København. Det bliver hjernedødt. Det er fuldstændig vanvittigt, mand. Det er altså finalen, vi skal over og se i pokalfinalen. Ved du hvad, nu vil jeg bare æde den her færdig, og så må I hygge jer. Jamen, så rundede klokken sgu de 3 stykker, og nu er jeg kommet ind på Aalborg Busterminal. Og jeg vil sådan set bare til at takke videoen af herfra. Jeg håber, I har nyt at se med. Husk at give videoen et kæmpe stort like, hvis I godt kunne lide den. Jeg har i hvert fald hygget mig med at filme det her, så det var mega, mega chill. Det kunne også være fedt, hvis videoen den godt lige kunne ramme, skal vi sige, 253 likes. Men nu skal jeg altså lige hen og hentes ad min far, som der holder hen, og når hun går der. Og så er det altså igen om 4-5 timer, at jeg bliver hentet, eller ikke hentet, jeg skal selvfølgelig over i lufthavnen. Og så flyver vi sgu en tur til Bette København. Jones og jeg, altså Jones fra Casio, så det bliver i hvert fald sygt. Men tusind tak, fordi I gad til med. Det har været en fornøjelse, og jeg har bare nyt hvert et sekund. Kan I hygge jer? Jeg har fyret den af godt med alkohol, godt med dans og fart over feltet, og bare godt med mad. Vi ses. Hej, hej, hej.